Hej, det er Carsten fra Veksø. Jeg vil gerne vise den nye installationskanal fra Hager, BR65. Den findes i to farver. Den findes i hvid, RAL 9016, og så findes den i antracit i RAL 9011. En komplet arbejdsstation består af to dobbeltstikkontakter og et dataudtag. Her har vi stikkontakterne. Vi har afdækningerne her. Og vi har to mellemrammer, som skal være mellem stikkontakterne og dataudtaget. Og så har vi dataudtaget som i en pakke. Og det består af en ramme, en afdækning, selve dataudtaget og rammen til at montere i kanalen. En komplet arbejdsstation findes i tre udgaver. Den findes i Schuko i RAL 9016 hvid, og den findes i Schuko RAL 9011 antracit, og så findes den med dansk jord i RAL 9016 hvid. Jeg har gjort det nemt for dig. BR65 installationskanal med komplet arbejdsstation.